Madbot er din kostvejleder på nettet. Madbot hjælper dig med at sammensætte en ernæringsrigtig kostplan med de opskrifter og de måltider, du har behov for. Du skal starte med at logge dig ind. Herefter klikker du på din profil, og i venstre side udfylder du alle oplysningerne om dig. Dem skal Madbot bruge for at lave en kostplan, der passer til dig. Herefter skal højre side udfyldes. I feltet allergier kan du vælge, om din kostplan skal være glutenfri, mælkefri eller uden tilsat sukker. Har du ingen allergier, så behøver du ikke at gøre noget. I feltet måltider vælger du de måltider, du ønsker i løbet af en dag. Her vil vi anbefale dig, at du vælger 3 hovedmåltider og 2-3 mellemmåltider. Herefter skal du udfylde din nuværende vægt. I feltet kan du vælge, om du ønsker et vægttab, en vægtøgning eller blot en stabil vægt. Du skal selv angive, hvor meget du f.eks. ønsker at tabe dig i løbet af en uge. Hvis tallet er urealistisk, så vil Madbot fortælle dig det. Nu mangler du at vinke af, hvilket aktivitetsniveau du har. Så vink af, hvor meget du bevæger dig i din dagligdag, samt hvor mange timer sport du dyrker. Nu er der rigtig mange, der gerne vil have det samme til morgenmad, og måske også har en kantineordning på arbejdet. Det kan også være, at du udelukkende vil bruge Madbot til at planlægge familiens aftensmad. Er det tilfældet, skal vi ind under avanceret opsætning. Her vil Madbot vise dig alle dine valgte måltider. Hvis du f.eks. ønsker at spise det samme til morgenmad 5 dage om ugen, så vælger du fast, og herefter vælger du den morgenmad, du ønsker, der skal være fast. F.eks. skyr med blåbær. Når du har valgt måltidet, så vælger du, hvilke dage det skal være fast. Hvis du har en kantineordning på arbejdet, så kan du vælge, at Madbot skal ignorere din middagsmad. Og igen vinke af, hvilke dage Madbot skal ignorere dine måltider. Vil du bare bruge Madbot til inspiration til familiens aftensmad, så ignorerer du bare alle måltiderne på nær aftensmaden. Herefter så gemmer du indstillingerne, og du vender tilbage til din profil. Når du har lavet din profil, er Madbot klar til at lave en madplan til dig. Gå op øverst i bjælken og vælg kostplan. Herefter kan du se, hvor mange kalorier du skal have til hver måltid, og du kan se de måltider, du har valgt i din profil. Har du under avanceret opsætning valgt at ignorere måltider, eller har du valgt noget fast, f.eks. at du vil have rugbrød til middagsmad, vil det allerede nu fremgå af din kostplan. Der er nu 3 forskellige måder, du kan udfylde resten af din kostplan på. Du kan vælge automatisk, hot or not udfyldning, eller lave det hele manuelt. Du starter med at vælge, hvilke datoer din kostplan skal starte, og derefter hvor mange dage du gerne vil have planlagt. Vil du gerne have en automatisk plan, så trykker du bare på automatisk. Og nu planlægger Madbot alle dine måltider, og du vil få opskrifter på alle dine måltider. Hot or not-funktionen viser dig billeder af tilfældige retter, og du kan så enten tilføje dem til din kostplan eller afvise dem. Hvis du afviser dem, så kommer Madbot med et nyt forslag. Vil du selv manuelt tilføje de retter, du gerne vil have, så kan du enten vælge at søge på den i selve kostplanen og på den måde tilføje dem. Alternativt er, at du under menuen opskrifter finder de opskrifter, du gerne vil have ind i din kostplan. I hver opskrift er der en tilføj knappe, og her kan du selv placere retten den dag, du gerne vil have den. Når du har udfyldt din kostplan, kan du vælge enten at få udskrevet en indkøbsliste, eller du kan få tilsendt den per mail. Rigtig god fornøjelse med Madbot. Vi håber, du bliver rigtig glad for systemet, og at det vil hjælpe dig til en lettere hverdag. Med venlig hilsen alle os her i Madbot.